Jeps, det her det er den første aflevering, og den handler om ligevægtssystemer. Og det første spørgsmål det lyder: forklar ud fra Le Chateliers princip, om udbyttet af ammoniak bliver størst ved højt eller lavt tryk. Og ammoniakudbyttet det bliver størst ved højt tryk, fordi at reaktanterne, som vi har her, de reagerer hurtigere, når der er et højt tryk, og derved kan de hurtigere danne produktet ammoniak. Og det her, det kan vi forklare lidt bedre, hvis vi kigger lidt på ligevægtsloven. Så kan vi forklare det ud fra Le Chateliers princip. Fordi herover har vi fået oplyst, at reaktionen den er eksoterm mod højre. Og at reaktionen er eksoterm mod højre betyder, at Y, altså reaktionsbrøken, den er mindre end ligevægtskonstanten Kc. Og derfor så må nævneren være den største i reaktionsbrøken Y. Og ved et højt tryk, der vil reaktanterne som sagt reagere hurtigere og dermed danne produktet ammoniak. Og hvis der er et højt tryk, så vil det vil ligesom udligne sig i og med, at produktet det vil blive højere, imens at reaktanterne de vil, blive lidt mindre. Og derved så kan der opstå ligevægt. Og derfor så ved vi, at ammoniakudbyttet det bliver størst ved højt tryk. Yes, og det næste spørgsmål lyder: hvorfor er det kun ammoniak og ikke dinitrogen og dihydrogen, der kondenseres i kondensatoren? Og her kan vi kigge lidt på den her kogepunktstabel, fordi det er det, vi skal bruge i det her spørgsmål. Her ser vi, at kogepunktet for dinitrogen afrundet er minus 96 grader Celsius, mens det for dihydrogen afrundet er minus 253 grader Celsius, og for ammoniak er det kun i gåseøjne minus 33 grader Celsius. Altså er kogepunktet for ammoniak en del højere end hos de to reaktanter dinitrogen og dihydrogen. Og hvis man så forestiller sig, at man sænker temperaturen, så er det klart, at ammoniak det vil kondenseres først. Og de to andre reaktanters temperatur er simpelthen så høj, at de ikke vil blive kondenseret. Jeps, og det tredje spørgsmål lyder: anvend ligevægtsloven til at forklare, hvilken virkning ammoniakkondenseringen har på udbyttet af ammoniak. Og her skal vi kigge lidt på ligevægtsloven igen, som jo står her. Og som vi kan se, er der en sammenhæng mellem reaktanterne og produktet i forhold til ligevægtskonstanten. Og det er klart, at jo mere ammoniak der dannes ud fra den her katalytiske reaktion, som vi har heroppe, desto mere ammoniak vil der produceres og dermed også kondenseres. Men som sagt skal der være en sammenhæng mellem reaktanterne og produktet i forhold til ligevægtskonstanten. Men når ammoniak det separeres fra ved en kondensering, så vil der ligesom være et underskud af ammoniak i det her ligevægtsregnskab. Og derfor så vil nævneren, som vi har her, den vil være større end tælleren, og derved så vil reaktionsbrøken Y, den vil være mindre end ligevægtskonstanten. Yes, det fjerde spørgsmål lyder: forklar ved hjælp af Le Chateliers princip, hvorfor forholdsvis lav temperatur giver det største udbytte af ammoniak. Og grunden til det er, som vi også har talt lidt om tidligere, ammoniaks kogepunkts temperatur, som jo ligger på de her minus 33 grader Celsius. Og den her temperatur, den er jo netop forholdsvis lav. Så hvis ammoniak nu havde haft et kogepunkt på 200 plus grader, så vil det ikke, eller så skulle der ligesom en lidt højere temperatur til, for at ammoniakudbyttet det vil være det største, eller det ideelle. Yes, det sidste spørgsmål lyder: anlægget vis på billedet ovenfor anvender katalysatorteknologi fra det danske firma Haldor Topsøe AS, der arbejder tæt sammen med de danske universiteter. Hvorfor er det mon vigtigt at bruge en katalysator i forbindelse med ammoniakfremstillingen? Og her kan vi se billedet. Men grunden til det er, at en katalysator går ind og øger reaktionshastigheden. Og at reaktionshastigheden bliver øget, betyder, at de her reaktanter, dinitrogen og dihydrogen, de går ind og reagerer hurtigere og derved producerer produktet ammoniak hurtigere. Og man kan altså sige, at en katalysator går ind og får ligevægten til at indstille sig hurtigere. Men i og med at den her reaktionshastighed den forøges ved brug af en katalysator, så vil dinitrogen og dihydrogen hurtigere omdannes via den her reaktor til ammoniak, og derved kan kondensationen ligesom komme i gang, og så kan der blive fremstillet ammoniak. Og hvis der ikke havde været en katalysator, så havde det ligesom foregået langsommere.